Hej Dorte. Det er Frederik Thorsby som fremlægger. Jeg har valgt at analysere Fluernes Herre, skrevet af William Golding i 1954. William Golding var en engelsk forfatter, som levede 81 år fra 1911 til 1993. Han var en anerkendt forfatter og modtog blandt andet en Nobelpris. Fluernes Herre var hans første roman. Værd at vide om Golding er, at han deltog under 2. verdenskrig som officer i den britiske flåde, og det bærer hans værker også præg af. Han fokuserer meget på de dårlige sider af mennesket, og det gør han også i Fluernes Herre. Her er en oversigt over, hvad jeg vil gennemgå i den her fremlæggelse. Først vil jeg give et resumé af handlingen, så vil jeg lave en personkarakteristik, så vil jeg stille Ralph op mod Jack, så vil jeg se nærmere på motivdeterminanten, hovedtemaerne, symbolerne, og til sidst vil jeg fortolke på historien. Resumé. En gruppe skoledrenge støder ned på en øde ø. Det er en idyllisk ø, der er mad, der er drikke, der er ikke nogen voksne. De forsøger at oprette et demokratisk samfund, og en fyr ved navn Ralph bliver valgt som den demokratiske leder. Ralph indkalder jævnligt til samråd, til møder, og der beslutter drengene at bygge hytter, blandt andet. Men når alt kommer til alt, så vil alle selvfølgelig gerne have de her hytter, men der er ikke nogen, der virkelig gider at lave noget. De vil hellere jage vildsvin og slappe af og sådan nogle ting. Og på den måde opstår der ligesom en modfront til Ralph. En modfront, som en dreng ved navn Jack står i spidsen af. Jack er lidt mere voldelig anlagt end Ralph, og får tilslutning gennem vold og magtanvendelse. Så øen bliver på en måde delt op i to. Ralph og hans allierede, og Jack og hans bande. Den her opdeling, de her to grupper, ender så i en blodig magtkamp, hvor at Jack og hans bande ender med at dræbe alle fra den anden gruppe, eller få dem til at tilslutte sig deres egen gruppe. Og det ender så med, at Ralph er den sidste tilbage fra den anden gruppe, og han skal selvfølgelig også dø. Men han flygter rundt omkring på øen og gemmer sig. Så Jack han sætter ild til skoven for at finde Ralph, eller dræbe ham ved hjælp af branden. Men tilfældigvis så bliver branden opdaget af nogle officerer, som kommer forbi og kommer drengen til undsætning, således at Jack aldrig får dræbt Ralph. Så vil jeg kigge nærmere på personerne. Jeg vil kigge på de her 5 forskellige ting. Jeg vil kigge på alder, udseende, egenskaber, værdier og fremgangsmåde. Først har vi Ralph. Ralph han er 12 år. Han er 12 år og pæn og udseende, med kort blondt hår. Han er moden, sympatisk og med masser at gå på mod. Og så går han ind for demokrati og orden. Han går ind for samarbejde. Og hans fremgangsmåde er ligesom samtale og solidaritet. Vi har alle sammen en stemme. En mand per stemme. Og det må være den bedste måde ligesom at styre den her ø på. Jeg har fundet et citat på bogen, som ligesom beskriver Ralph meget godt. På side 217 står der: hvad er bedst, at have love og enes, eller at gå på jagt og slå ihjel? Og det er selvfølgelig en form for retorisk spørgsmål, ikke? Vi ved jo godt,
på det her tidspunkt i bogen, at Ralf han mener, at det er gennem samtalen, det er gennem love, det er gennem samarbejdet, at man styrer et samfund bedst. Ralf fremstår virkelig som den gode person. På den anden side har vi Jack. Han er omtrent lige så gammel som Ralf, de der 12-13 år. Han bliver beskrevet som grim og rødhåret, selviscenesættende, vild, grusom, undertrykkende, dyrisk. Han går ind for diktatur. Han er meget diktatorisk anlagt, og måden han vinder tilslutning på er gennem vold og dominans. Jeg har også et citat fra ham, hvor han på side 169 siger: "Hør efter alle sammen. Jeg og min jæger, vi bor nede på stranden ved en flad klippe. Vi går på jagt og fester og har det dejligt. Hvis I vil være med i min stamme, så kom og se. Måske vil jeg have med, måske ikke." Han er meget manipulerende og bruger ligesom nogle feje tricks. Ralf ved, at det er bedst at bruge demokratiet, fordi så vil de kunne opnå flest ting sammen. Jack, han manipulerer og narrer ligesom mennesket over på hans side. Og her har jeg ligesom stillet dem op mod hinanden. Ralf, som bliver fremstillet som den gode dreng, og Jack, som bliver fremstillet som den onde dreng. Man kan sige det ligesom, at som jeg har nævnt, demokrati mod diktatur. Samtale mod vold. Det rationelle mod det dyriske. Ralf, han forholder sig rationelt gennem hele fortællingen. Han lader sig ikke overtage, eller lader sig ikke styre sine drifter. Det vil jeg komme nærmere ind på senere. Mens Jack, han agerer meget mere dyrisk, han er meget mere voldelig. Der er en episode, hvor han slagter et vildsvin og skærer hovedet af det og putter det på toppen af en pæl. Meget brutalt, kan man sige. Så hvor Ralf han er fredelig og solidarisk, der er Jack voldelig og diktatorisk. Ja, motivdeterminanten. Det er klart, at der nok højst kan være en motivdeterminant. Men man kan selvfølgelig altid diskutere, hvor den er henne, især i sådan en lang, eller især i en roman. Man kan sige, at motivdeterminanten er, da Jack forlader Ralfs gruppe. Det er jo sådan, at det i starten af fortællingen er på samme hold til dels. Jack vil gerne reagere selv, men han accepterer ligesom, at Ralf er blevet valgt. Men i det han forlader gruppen, deler han ligesom øen op i to. Og det er ret afgørende for resten af historien, fordi det er det hele historien binder på. Den binder på den her fjendskab mellem de to grupper. De her to forskellige personer. De her to forskellige måder at se livet an på og se samfundet an på. Et andet sted, man kunne sige var determinerende for historien, er da Simon bliver dræbt. Det er godt nok ved et uheld, men det er der, hvor at magtkampen bliver blodig. Det er det første dræb af mennesker. Og herfra skrider det civiliserede samfund helt ud over kanten. Og det ændrer historien fuldstændig, fordi nu kan man lige pludselig også dræbe mennesker, og ikke kun vildsvin. Et tredje sted, man kunne sige, det er til slut i historien, og måske ikke så tydeligt, men det er efter at tvillingerne er blevet tvunget over på Jacks side, fortæller en af de to tvillinger, hvor Ralf gemmer sig. Det er måske ikke så afgørende for historien, men det viser, at Jack er blevet svigtet, og hvordan mennesket kan blive manipuleret, og hvordan mennesket agerer under pres. Så det er reelt nok de to første punkter, som kan diskuteres. Ja. Hovedtemaer. Hovedtemaet, det er helt klart menneskets natur. Det her, det er en fortælling om, hvordan vi som menneske agerer
i udsatte, pressede situationer. Man kan sige, at i starten, der er, hvis man skal tale om Freud og hans psykoanalyse, der kan man sige, at i starten, der er alle drengene, de er præget af overjeget. De har samvittighed og moraler, som de ligesom følger. De ved, at hvilke ting man gør, og hvilke ting man egentlig ikke gør. Man dræber for eksempel ikke hinanden. Men i løbet af historien kommer idet mere til sin ret. Men drengene bliver mere og mere barbariske og aggressive. Det er ligesom de her grunddrifter, det dyriske element, der kommer frem i drengene. De vil jage, de vil ødelægge. Ja. De har også den her dans ved deres fester, hvor de synger, dyret skal dræbes, halsen skal stikkes, blodet skal flyde. Og det er på side 154. Et andet sted, som også viser det her rigtig godt med, at det handler om vores drifter, om det onde i mennesket. Det gemmer jeg til senere. Det starter altså med, at det går fra overjeget. Vi har nogle moraler, men så går det til idet. Og til sidst forsvinder overjeget fuldstændig, i det de dræber sig selv. De handler meget dyrisk, meget primitivt, meget på de her drifter, det her jagtinstinkt. Så temaet er ligesom menneskets natur, og man kan også sige menneskets kamp mod sig selv, mod det onde, som er i et hvert menneske. På side 153 står der også, det er i forbindelse med Fluernes Herre, som jeg kommer ind på senere. Der står her, sikke en idé at tro, at uhyret var noget, man kunne jage og dræbe, sagde hovedet. Et øjeblik genled skoven og alle de andre halvt opfattede steder af en paradoxisk latter. Det vidste du godt ikke, at jeg er noget af dig, dybt inde. Det er min skyld, at det ikke nytter, at det går, som det gør. Her hører Simon, ligesom, det er jo ikke noget, der rigtig bliver sagt, men det er noget, der foregår inde i hans hoved. Men det beskriver ligesom, hvordan der er noget ondt bosat i mennesket. Og det er ligesom det her, historien drejer sig om. Det dyriske element i mennesket. Så er der også nogle symboler her. Jeg har udvalgt 4 stykker. Der er et hav af symboler i teksten. Det første helt åbenlyse symbol, det er konkylen, som ligesom samler drengene, og som ligesom er det her symbol på demokratiet, på orden. Når du har konkylen, så har du autoritet, og så må de andre ikke tale. Så er det dig, der har ordet, det er dig, der styrer samtalen. Så er der, som jeg lige nævnte, Fluernes Herre, og det er det svinehoved, som jægerne, som Jacks bande, sætter på en kæp, som gave til det her uhyr, som egentlig bare er en afdød faldskærm, en person, som er død i et faldskærmsspring, og så er landet på øen. Fluernes Herre, det står som det onde i den her fortælling. Man kan sige, at Fluernes Herre, det her svinehoved, der repræsenterer det onde og magt, og er jo et andet sted også skyld i Simons død. Så er der det her uhyre her, som jeg lige nævnte. Den her faldskærmsudspringer. Det er jo ikke et uhyre, det er jo bare en afdød person. Men de tror ligesom alle sammen på den her illusion om uhyret. Så man kan sige, at det symboliserer en frygt inde i os selv. Men da det her uhyre ikke findes, kan vi ikke være bange for det. Så det i virkeligheden handler om, er, at vi er bange for os selv. Så er der bålet, som er noget af det første, Ralf han i gang sætter som leder.
det er, som jeg nævnte, meningen er, at det skal kunne ses af skibe, der sejler forbi. Selvom det ligesom er bålet, der starter den her konflikt mellem Ralph og Jack, så symboliserer det stadig håb og tryghed. Det var kort om symboler. Så har jeg også en fortolkning af teksten. Som jeg nævnte indledningsvis, så handler Goldings tekster i høj grad om, eller fokuserer i høj grad på det onde i mennesket. To sekunder. Han har ligesom mistet tiltroen til det gode menneske. Han viser her to personer, Jack og Ralph, som er meget forskellige. Det jeg prøver at sige er, at mennesket besidder en ondskab og en dyrisk side. Men Golding, han lader ligesom det onde vinde. Det kan godt være, at Ralph bliver reddet til sidst, men han er ligesom alle de gode dø. Han er ligesom det onde hold, Jacks hold, dem lader han vinde. Han lader ham få overtaget, og han lader dem dræbe en masse mennesker. Og han vil ligesom illustrere, hvordan det underbevidste, idet, drifterne, ligesom har mest at sige. Det er dem, der kontrollerer os. Vi er reelt vi er ikke nogle onde skabninger, men vi er nogle skabninger, som besidder noget ondt. Og vi har alle sammen en ond side inde i os. Man kan også sige, at det her, det belyser også menneskets kamp imod sig selv. Men fokus er på det onde menneske, og at mennesket besidder en ondskab, besidder nogle drifter, som gør os, som egentlig gør os farlige for hinanden. Som jeg nævnte, så er det ligesom også en fortælling om demokratiet mod diktaturet. Golding var selv i krig, aktiv under 2. verdenskrig. Det her, det kan være en kommentar til Hitler, den diktatoriske Hitler. Ja. Men det er også samtidig, altså det er altså en kritisk fortælling om menneskets natur. Man kan sige, at Jack kan repræsentere Hitler. Ja. Og det var ligesom det, jeg havde om den her bog. Hej.